Godt. I dag der skal vi kigge på vores cervikalkolumna og vores hovedposition. Den er faktisk ret så betydende for, hvordan vi gør med resten af kroppen. Vi har kigget på, hvad vi gør med anklerne, med skinnebenet. Vi har kigget på, hvad vi gør med hoften. Så indover og frem. Nu skal vi kigge på hovedpositionen. Så hovedet her, forestil jer, at jeg gør det forkert, og jeg kigger langt fremad sådan her. Hvad sker der så med resten af kroppen? Den har en tendens til at søge bagud sådan her. For ekstension her fremkalder en form for refleks, så man har lyst til at virkelig strække ryggen sådan her. Ved at gøre det, så får jeg dårlig aktivitet her i abdominalmuskulatur. Og jeg vil overbelaste min rygmuskulatur, specielt min nedre rygmuskulatur her. Og det gør også, at min vægt den kommer for langt tilbage. Så hovedet ned her. Brug jeres øjne til at kigge op og frem. Hagen, den skal ind mod jeres brystkasse. Det her det skaber en refleks, hvorved I får bedre aktivitet i den fremre del her af muskulaturen på jeres thorax. Så det bliver sådan der.